Så er vi ankommet til Brokskogen, og Christian er lige i gang med at parkere Bertha, tror jeg den hedder. Det bliver en god dag. Det bliver en varm dag. Men eventyret venter jo derude. Så det er bare fantastisk. Kan man se. Her er dagens anden hovedperson. Er du klar? Hey! Så klar. Som jeg sagde, det bliver en god dag, og det bliver en lang dag. Det er jo super. Det koger. Der er varmt, der er mark. Det er lækkert. Og det bliver mindre tungt nu. Det er bare sådan en 10 km rundtur i en skov. Bugskilt. Ja. Helt flad, Kasper. Helt flad. Så der var noget, jeg havde misforstået, tror jeg. Jeg har løbet 16 km. Halvanden runde, lidt over halvanden runde. Og er rimelig kogt. Det er så varmt. Så kan vi op og ned hele tiden. Det bliver en god dag. Så er vi på vej ind på sidste del af anden sløjfe. Den her sløjfe er jo 10 km i det her skønneterræn. Og det som man får fornøjelsen af på turen ud og turen hjem, det er toasteren. Så udover man har de her dejlige små rullebakker inde i skoven, så får man lige sådan en lille hyggeting hernede. Så det skal I lige se. Are you with me? Ja, toaster time. Helt lækker. Jeg kan ikke rigtig vende os om, så det er kun den ene side, man så rigtig at banke på. Har vi selvfølgelig lidt i hovedet. Det er også brun af det. Men det er dejligt. Fisken. Og så er der lidt styrketræning her. Det skal ikke være flat. Det er dejligt. Det er smukt jo. Så. Ja. Det kunne være lidt den her råd. Dejligt, hva'? Ja, det er dejligt. Ja. Så ser man jo selv den her video og tænker, så løb de nok 100 km. Men det blev 30. For 3 timer og 23. Der er sådan en film frem. Altså. Og jeg er sådan rimelig færdig. Ja, det er også. Ja. Det er eddermame været varmt. Hold nu kæft. Hvor fugtigt. Ja. Så Schweiz, det skal nok blive sjovt. Det er helt sikkert. Kun lidt over dobbelt så langt. Ja, ja. I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me?